Vi skal prøve at se på en eksamensopgave fra 2010, der handler om differentialligninger og hvordan man kan regne på en bjælke, der er spændt op. Og opgaven lyder som følgende: bøjning af bjælke. Vi ser på en vandret liggende bjælke på 6 meter, der hviler frit på en mur i begge ender. Og det kan vi lige sådan prøve at tegne op. Her har vi noget understøttelse. Det er muren, og så har vi bjælken, der ligger her henover. Sådan der. Og det vi får at vide, det er, at der er 6 meter fra den ene understøtning, og så hen til den anden. Det kan være godt med lige en lille tegning for at få overblikket. Får vi at vide, at for bøjning af bjælken, der gælder følgende differentialligning med en eller anden konstant, og så gange den fjerde afledte. Af bjælkens bøjning, eller bjælkens nedbøjning, som så er givet ved belastningen på det sted. Så det vil sige, at vi har et eller andet koordinatsystem, vi lægger ind i problemet med x ud af den her akse, og så har vi nedbøjningen op af denne akse. Og ja, hvor vi så får at vide, at u, det er bjælkens nedbøjning, altså hvordan den hviler ned fra de steder, den er understøttet. Og ja, så får vi x, det er stedet for bjælken, og f er krafttætheden, altså hvor stor belastning der hænger i bjælken og trækker ned det her sted. Og så får vi at vide, at både u og f er funktioner af x. Og så regner vi alting med en akse, der går opad, så belastninger vil trække nedad. Og de vil derfor være negative. Og den sidste, det er k herovre. Det er en eller anden konstant, der afhænger af, hvordan bjælken er lavet. Og i det her tilfælde har en værdi på en kvart million newton per kvadratmeter. Og så får vi viden endvidere, at vide, at bjælken hviler frit. Altså at den kun lige ligger på en overflade her, den ikke er muret ind i muren. Så får jeg at vide, at hvordan siger man det bedst? At udsvinget i det her punkt er 0, fordi vi lægger koordinatsystemet, så det starter her, og så i den her retning. Og vi får også at vide, at den dobbeltafledte er 0. Og det er for den egenskab, at den hviler frit. Hvis den var bygget ind i muren, ville det se anderledes ud. Og det samme gælder så også i den her ende med, at u af 6 vil være 0, altså den afledte. Nej, udsvinget på det her sted vil være 0, fordi den er understøttet. Og u dobbeltmærke af 6, den var også 0. Igen fordi den bare ligger og hviler på. Og det var så det sidste, vi fik at vide hernede. Så bliver jeg så stillet nogle spørgsmål, og dem prøver vi lige at se lidt nærmere på. Den første, det er den her, at vi skal finde nedbøjningen i midten af bjælken, når vi har en samlet belastning på minus 6.000 newton, jævnt fordelt over hele bjælken, således at f af x er lig med minus 1.000 newton per meter. Så vi kan lige prøve at samle alle de her informationer i sådan lidt lettere overskuelig form. Så har vi differentialligningen. Med k, og så den her fjerde afledte u. Og så har vi den her funktion f, som bare er minus 1000. Og jeg tror lige, jeg hopper over enhederne her.
og K. Den havde vi også givet heropfra med en værdi på 250.000. Og så bliver vi spurgt til, hvad er u af 3? Altså, hvad er nedbøjningen midt på bjælken? Så det er det, vi skal svare på. Og vi har begyndelsesbetingelser, vi kan stille op. Det er i den ene ende. Der ved vi, at U0 og U-dobbeltmærke 0, de har samme værdi. Den er 0. Og i den anden ende, så ved vi, at nedbøjningen ved understøtning også er 0, og den dobbeltafledte er samme sted, også har værdien 0. Og alt det her skal vi egentlig bare have proppet ind i Mathematica, og så må vi se, hvad der kommer ud af den. Så jeg starter med at skrive differentialligningen ind. Og den fjerde afledte, det var lige lettest at skrive sådan her. Godt. Og så skal vi finde en løsning. Så den bruger jeg ndsolve, hvor jeg så vil løse differentialligningen. Og så skal vi have sat alle de her randbetingelser ind. Så u er 0, skal i 0. Og u af 6 skal også være lige 0. Det var, at der ikke var nogen nedbøjning de steder. Og så skal vi have u dobbeltmærke også være lige 0. Og u dobbeltmærke i punktet 6 også lige 0. Og så skal vi bestemme u, og det er x, der varierer. Så skal jeg egentlig bare have gemt resultatet her. Og så melder den en eller anden fejl. Det kan være, at vi lige prøver at løse den ved hjælp af dsolve i stedet. Godt. Så finder den lige frem en analytisk link til os, og det kan vi jo kun være glad for. Den kan vi lige starte med at prøve at plotte, for at se om det ser nogenlunde ud. Så jeg vil gerne plotte u af x, og så skal jeg så bruge løsningen fra differentialligningen, så først og alt det her. Og så vil jeg gerne plotte den fra x-værdier gående fra 0 op til 6, altså over det interval vi ser på. Og så skal jeg bare se den. Så kan jeg se, at jeg har glemt at angive værdien af k. Så laver jeg lige en erstatningsregel og definerer værdien af k, som jeg så kan indsætte herop, og så får jeg den rigtige funktion. Så har jeg en chance for at plotte den. Og så kan vi se, at både i startpunktet og i slutpunktet, altså de to steder, hvor den er understøttet, der er der et udsving på 0, og ellers så kan vi se, hvordan den når ned på en værdi på omkring minus 6, 6,5 meters nedbøjning, eller ja, det er så 6 cm nedbøjning. Og der kan vi om den præcise værdi, U3. Og så får vi videre et nedbøjning af de her minus 27 over 400. Og det kunne jeg også lige få som en numerisk værdi. Godt. Så det må vi heller lige få ført over. Nedbøjningen. Midt på bjælken. Findes ved at løse overstående differentialligning med de givne rettelser. Så finder vi
findes. At, og så har vi u. Der er 3 er lige med, og så den her minus 0,0675 meter. Godt. Og eventuelt så kan jeg også skrive udtrykket for, for u. Godt. Det var den første opgave. Og der har vi så svaret på at finde nedbøjningen i midten af bjælken, når vi har en samlet belastning på så og så meget. Og det er så det, der er svaret hernede. Så skal vi til at ændre på belastningen, sådan at det ikke er hele bjælken, der er belastet, eller der er belastning på, men kun en del af den. Og så skal vi have lavet lidt om på differentialligningen for at kunne gøre det. Men vi kan lige prøve at tegne, hvad det er, vi vil først. Det jeg lige prøver at skitsere her, det er belastningen, den her funktion f. Og så har vi fra 0 og så op til 6. Tidligere var den på 1000 hele vejen hen. Så det kunne egentlig bare tegne som, som konstant værdi. Det, der nu skal ændres, det er, at den samlede belastning, den bliver centreret på bjælken, sådan at det kun er i det her område, belastningen er. Jeg må hellere lige skrive minus f. Men det vil sige, at vi har kun en tredjedel af, af længden at gøre godt med, og derfor skal kraften være 3 gange så høj. Så det er det, jeg prøver at tegne op her. Så nu skal vi have lavet en funktion, der starter med at være 0, fordi der ikke er nogen belastning. Det bliver lige lettere, hvis vi kører en anden farve. Starter med at være 0, fordi der ikke er nogen belastning, så stiger den op til, til 3000, når vi er nået 2 meter hen. Og så falder den ned til 0 igen ved 4 meter. Vi har 2 og 4 her. Så den funktion skal vi have sat ind. Og det vi så skal løse i forhold til før, det er denne differentialligning k. Og så fjerde afledt og alt det her, det er stadigvæk det samme. Men så er det så f af x, der er her. Der skal vi stadigvæk huske, at det skal være negative værdier. Men vi skal lige først have den her funktion f af x, så den opfører sig, som vi gerne vil. Så load den tester vi bare ind direkte ved hjælp af piecewise. Sådan der. Og så har vi at den skal 0, hvis x er mindre end 2. Nu skal lige sørge for, at det bliver en liste med lister indbygget. Den skal være 2, hvis x er mindre end 4. Og ellers skal den have værdi 0. Og jeg laver lige som en funktion af x. Og så kan vi så prøve at se, om vi kan plotte den. Det skulle gerne se sådan der ud. Det ser egentlig også fornuftigt ud, fordi vi har først ligger værdierne hernede ved 0, så går den op til 2, og så går den ned igen. Det var så lige den forkerte værdi, jeg havde vist her. Den skulle være minus 3000. Godt. Det stemmer overens nu. Og så skal vi så bruge den her funktion load, når vi løser differentialligningen. Så jeg går op og henter differentialligningen her. Giver den lige et nyt navn, så jeg kan henvise til den. Så ser den sådan her ud. Og så mangler en bare at løse den. Og der kan jeg bruge de samme værktøjer som før. Sådan der. Og så får jeg et nyt udtryk her. Den mangler egentlig bare at få plottet, og så
kan vi se, om det giver mening. Godt. Og umiddelbart så kan vi se, at den ser ud til at hænge længere ned her. Vi får en værdi på omkring minus 10 cm, i stedet for de der minus 6-7 cm, vi havde før. Så opgaven går på, at vi skal finde nedbøjningen i midten af bjælken. Så ligesom før, så kan vi så gå ind og bede om den præcise værdi 3 meter inde i bjælken. Og så får vi en værdi herude, der hedder minus 41 over 400. Og vi kan bruge den som numerisk værdi. Det er så 10 en fjerdedel centimeter. Så nedbøjningen findes til. Og så havde vi u af 3. Der så var givet ved den her minus 0,1025 meter. Godt. Og så det sidste, vi egentlig mangler at gøre, det er at få foldet de to i det samme koordinatsystem, og det er det, den sidste opgave går på. Jeg skal lige have kopieret den, ellers giver det ikke rigtig mening det her. Og det er egentlig mest noget matematika, vi skal anvende her for at finde løsning. Men den måde, vi kan gå til det på, det er ved hjælp af plot-kommandoen. Og så kan den på den her måde med, at vi har løsning 1, hvor jeg så har et udtryk for den, og så løsning 2. Og så er jeg bare gør, som vi plejer med at angive det interval, vi gerne vil have, og hvis vi så gerne vil have nogle bestemte parametre for det, så kan vi sætte det på. Husk, så vil vi gerne sætte nogle labels på akserne. Og så har vi x, der bliver målt i meter. Og så har vi u, der også bliver målt i meter. Så det var en måde at løse det her på. Det er den løsning, jeg vil prøve at gå efter. Så der er også den mulighed, at man laver plot 1, og så egentlig bare gemmer de plot, man har lavet i forvejen. Sådan her, og så har man plot 2, der er stort set det samme, bortset fra, at det er den anden løsning, man har. Og så kan man så ende med at sige show. Og så først give den p1, og så efter den p2. Og så skulle de gerne blive vist i samme plot. Så kan det være noget med, at de får uheldige farver og lignende. Men lad os starte med at prøve den her løsning. Så skal jeg sige plot. Så kan vi lige give området først. Så. Og så mangler vi egentlig bare at få indsat de rigtige funktioner, og de ser jo ud på den her måde, hvor vi skal huske at referere til de rigtige resultater. Så er det bare, vi bruger u og x, og så bruger erstatningsreglen fra den første differentiering ligning, der er løst, eller om vi bruger fra den anden. Det skulle gerne give et resultat i stil med det her. Og når jeg så ser på plottet, så ser der sådan her ud. Og vi kan se, at der hvor belastningen er jævnt fordelt, den går væsentligt mindre ned end den, hvor belastningen er samlet et bestemt sted. Så
løst opgaven. Men jeg vil også lige prøve at vise jer, hvordan vi kan løse den ved at lave to forskellige plot og så kombinere den til sidst. Så først så laver vi P1, hvor jeg kun plotter den første funktion. Den må se sådan her ud. Så laver jeg en P2, hvor jeg kun plotter den anden funktion. Og så gider jeg ikke lige have de her labels med.